Alt for mange børn og unge går rundt med svære bekymrende tanker. Derfor har vi udviklet MyInnerMe, som er psykologhjælp i appform til hele familien 24 timer i døgnet. Appen indeholder daglige lytteøvelser med fine illustrationer og reflekterende dagbogsøvelser, både til børn og forældre. MyInnerMe får allerede gode anbefalinger for børn, forældre og fagprofessionelle. Som forældre får du råd og vejledning til, hvordan du kan støtte dit barn i en sund udvikling. Vi hjælper dit barn med at forstå sig selv, og vi viser, hvordan dit barn kan håndtere sine svære følelser fremadrettet. MyInnerMe er udviklet med udgangspunkt i vores børnepsykologs mange års kliniske erfaringer, i aktuelle forskningsresultater og i vores e-learning-specialister, der ved præcis, hvordan man formidler digital indhold til børn og unge. Du kan downloade MyInnerMe helt gratis og selv prøve, om det kan hjælpe din familie.